Jeg sagde mit arbejde op for et år siden, og så fik jeg 0 kroner i løn, flyttede til Asien og prøvede at starte det, der i dag er vores forretning, hvor vi udlejer DJ's i hele Danmark. Og det går pænt godt. Selv startede jeg med at DJ for et par år siden. Jeg startede bare med at lolle derhjemme og øve mig lidt. Og så fik jeg spillet mine venner brandvarme til privatfester, hvor jeg selv havde sindssygt meget fart på. Jeg kommer også lige forbi politiets julefrokost, selvom de ikke var særlig glade lige her. Okay. Nu spiller jeg til en masse affyringer, firmafester, fødselsdage, studentergilder, bryllupper og guess what? Bryllupper. Nogle gange er jeg også ude og blive luftet på klub i København, men til daglig der sidder jeg med min pen på Frederiksberg og sikrer, at vores kunder går amok med vores DJ's. Så skriv, hvis du har nogle spørgsmål angående det at være DJ eller være selvstændig. Hej! Og